Jo, alle sammen, velkommen til det video. I går var jeg simpelthen i gang med at optage en video, hvor jeg satte min nye skærm op. Så fik jeg altså en besked om, at vi kunne hente nøglerne til studiet. Det var lidt nederen, fordi jeg havde lige brugt en masse tid på at sætte skærmen op, og nu skal jeg til at flytte det hele igen. Men jeg kan endelig flytte ud i studiet og arbejde. Der er dog et lille problem, fordi jeg skal ikke have det her skrivebord med derud. Vi skal nemlig have to nye skrivebord. Og der bliver simpelthen holdt auktion på skrivebordet, som vi er rigtig gamle fat i, her omkring kl. 10. Klokken er 8:30 nu, og kl. 9 kan vi simpelthen få nøglerne. Den auktion, der kører, er en virksomhed i Herning, der er gået konkurs, så de har en masse inventar, de skal have solgt ud af. Og heriblandt er der lige omkring 15 skrivebord. Og lige så sådan her ud. Det er to elektriske havsengebord på 180x100. Så det er sådan noget, vores skrivebord, vi skal have fat i. Vi begynder allerede at flytte ind sådan rigtigt med setup og det hele på mandag. Så jeg håber lidt, at vi kan nå at hente skrivebordene i dag. Men jeg skal pakke mine lamper sammen, og så har jeg nogle fotobaggrund, jeg skal med derude allerede nu. Men jeg vil få pakket sammen, og så tænker jeg bare, at vi skal ud og have nøglerne. Det er simpelthen vores nye kontorlokale her. Det er meningen, at nede i baglokalet skal vi have kontor. Vi vil rigtig gerne have en væg op cirka her omkring. Og så vil vi gerne have studiet sat op ad den væg. Og det er derfor, jeg har lamperne med herover. Jeg skal lige ind og høre hende, der udlejede. Hun nævnte, hun havde skrivebord, jeg godt kunne låne, så jeg allerede kan begynde at stille min setup op nu. Jeg fik lov at låne det andet skrivebord derude, og vi kan først hente de andre på tirsdag. Jeg tænker bare, at jeg tager skærmfødderne med til skærmene. For jeg vil nede i riste bord, jeg har lånt, så vil jeg hellere vente med at sætte skærmholderen på, til jeg får det bord, jeg har købt. Men så skal jeg have min anden 27-tommer med, og så har jeg den sidste 24-tommer, jeg også skal med. Så er bilen godt pakket, alle de tre skærme ligger der. Skærmholderen ligger derovre, computeren står der, den er lige holdt fast af sædet, og tasken med alle kablerne ligger der. Skal vi ikke bare køre? Jeg har ude en stikdåse med 12 stik, lidt trips til cable management, og så har jeg købt 3 DisplayPort kabler. Udstillingen inden. Nu skal jeg egentlig bare have kabler og skærmholder ud af tasken derovre. Og så tænker jeg bare, at vi skal stille op. Så er der jo nogenlunde styr på det. Jeg har lige stripsene her, jeg skal klæde af. Det er ikke ligefrem den bedste cable management, men det er okay, i og med det er midlertidigt. Som sagt får vi nye skrivebord på tirsdag. Herom ser det sådan her ud. Den tredje skærm skal jeg også have på, den ligger dernede. Så lige snart vi får skrivebordene hjem på tirsdag, så skal vi lige have en gang maling, fordi vi gerne vil have de sorte. Og så kan jeg simpelthen få sat det ordentligt op. Lige nu er det egentlig bare sat op, så jeg kan arbejde på det til tirsdag. Så ja, det er egentlig studiet indtil videre. Lige nu er det egentlig bare et kæmpe tom rum. Så er jeg simpelthen ved færdighed for dag. Jeg har lige dækket lidt til, så folk der går forbi ikke kan se noget ind. Vi skal have fundet noget gardiner og sådan noget. Men det er simpelthen det eneste, jeg havde lige nu. Så det bliver det, vi gør i dag. Så tænker jeg bare, at jeg skal ud igen i morgen. Det er dag 2 i dag, og jeg er i studiet igen i dag. Jeg har et nyt læs med ting ude i bilen, som jeg bare skal slippe ind. Blandt andet en skærm nummer 3. Derudover har jeg nogle flere ting til nogle baggrunde og nogle paraplyer og sådan lidt. Så lad os bare få det ind. En af de fordele herude, det er, at vi har nogle gode fællesarealer, som vi også kan bruge. Derudover står der en kaffemaskine, der både kan lave kaffe og kakao og sådan noget, så det er der fri afbenyttelse af. I dag har jeg lidt flere ting med. Som sagt har jeg skærm med, jeg har noget internet med, jeg har i hvert fald med, så jeg kan bruge trådløs internet. Og så har jeg nogle flere studieting til, nogle baggrunde, nogle paplyer og sådan lidt af hvert. Så jeg tager en højtaler med, så vi kan høre musik herude, og så tror jeg, at jeg rigtig har mere med. Lad os få det sat op. Så er tredje skærm monteret. Det ser sgu da godt ud. Så er det selvfølgelig bare kablen, der skal sætte i her, og den var jo så klog at strippe sammen i går. Igennem den her, rømstykket ryger i der, og DisplayPort-kablet ryger i der. Sådan der. God damn. Om bagved her har jeg en lille midlertidig ladestation. Vi skal have en reol til at stå her ved siden af et køleskab, så vi altid har kolde lækre drikkevarer. Og så er det meningen, at når vi henter skrivebordene, så skal Rasmus skrivebord stå her om bagved, så vi ligesom har to stående. Det er måske lidt før, jeg har stillet det hele op nu, men så tænker jeg, så kan jeg det mindste arbejde lidt på det, inden vi henter skrivebordene. Det er simpelthen dag 3 ude i studiet, og vi skal flytte en hel masse ting i dag. Vi skal blandt andet have en sofa ind, derover skal vi sætte nogle reoler op over hjørnet herovre. Dem skal jo hen i Harald Nyborg her om ikke så lang tid. Så har jeg nogle kasser og nogle hønder til sofaen i bilen, så det skal vi bare slippe ind med det samme.
sidste læs derude. Men altså, de skal bare have løber nu. Så er de simpelthen bestilt, så skal de bare om bagved hentes. Så er reolen simpelthen hentet. Så skal jeg engang til Østbirk for at hente nogle nye dæk til traileren, fordi vi skal til Herning i morgen og hente to skrivebord. Og der er vi nødt til at bruge traileren, men dækkene har det ikke så godt, så vi er nødt til at købe to nye. Så er reolen simpelthen sat op derovre. Jeg har sat min stabilizer og mit objektiv deroppe. Meget af mit kameraudstyr står der. Lidt flyers og lidt bogføring og sådan lidt. Og så en ladestation der skal lige være lidt mere styr på det. Men som udgangspunkt er det, der skal ske indtil videre. Så har jeg nogle kasser med ledninger og sådan lidt forskelligt dernede. Derudover har vi fået sofaen hentet, så nu kan man sidde her og lave ingenting. Men jeg har nogle billeder af en familie, jeg skal redigere nu her. Så tænker jeg, at tiden går lidt med det. Så ja, det vil jeg sætte mig til nu. Så er det simpelthen det, vi er nået for kontoret i dag. I morgen skal vi til Herning og hente skrivebordet. Derover skal vi også hente noget folie til dem, for vi vil gerne have dem folieret i en mat sort. Vi vil gerne have malet, men i og med, at vi gerne hurtigst muligt vil gerne med at bruge dem, så jeg tænker, det er hurtigt at foliere dem. Vi ses bare i morgen. God morgen alle sammen. Vi skal til at hente skrivebord i dag, men først skal de have mig bytte bil. Så ja, lad os bare køre. Vi har fået materialerne på, og jeg har fået hentet Rasmus, så nu er vi på vej til Herning. Nu skal vi bare have en strop på, så kører vi mod Horsens igen. Vi er lige omkring 30 minutter fra Horsens igen. Vi har skrivebordene bag på traileren, så vi skal bare tilbage og læse dem af, og så skal vi bare skrivebordene folieret. Okay, det var noget simpelthen ikke andet end bare lige at få skrivebordet ind ad døren. Og så fik jeg en opringning fra min far, der havde fundet nogle spejle til gratis afhentning på genbrugspladsen. Og det er altså de her to spejle. Så er de simpelthen på plads. De er stadig mega beskidte, og der er klistermærker, der skal pilles af. Så jeg tænker, at næsten bare alt det her omme bagved, det bare skal skrues af, så vi kun har en plade med et spejl på. Nu kan jeg endelig køre hjem og skifte bil. Så er vi i gang med at foliere skrivebordene her, så nu tænker jeg, at det bliver ret godt. Vi har lige nogle luftbobler, vi skal have prikket bagefter, men må det ikke, det bliver godt? Så er første lag film på, det blev forholdsvis godt. Der er ingen af os, der har lagt film på før. Så kan vi også det. Så mangler vi bare lidt videre. Så har vi fået det sidste stykke folie på. Det ser forholdsvis clean ud. Der er lige en lille streg her, hvor samlingen er, men ellers er vi sluppet forholdsvis godt for det. Så skal vi bare folere det andet skrivebord. Vi skal arbejde nu her, og så folierer vi det senere. Wow, vi folierede midt i går også, men det sidste stykke folie vi havde, det mangler lige den kant her. Jeg ved at købe et nyt stykke, og jeg er lige nede på kontoret, så jeg ved ikke om jeg kan gøre det selv, men nu prøver vi. Jeg har købt to ekstra, hvis nu jeg ikke kan gøre det, så må jeg vente til Rasmus kommer senere. Jeg må bare prøve. Derudover har jeg lige været i Kolding og hente de her to reoler. De er forholdsvis tunge, men altså, de vejer ikke lige så meget som spejlene gjorde i går. Så jeg håber godt, jeg selv kan. Ellers må jeg prøve at høre færdig nogle af dem inde på kontoret siden af. Men vi må prøve at se. Først skal vi have det øverste lag af. Det her stykke folie sidder lige som det skal. Men vi havde også glemt at tørre bordet af i går. Simpelthen sat op, og det ser skide godt ud. Jeg skal have fundet en computerholder, så den kan sidde fast under bordet. Det er jo her sengebord, så vi vil gerne, at computeren ligesom følger med op og ned, så vi ikke har en masse kabler, der bliver trukket i. Men den skal først lige bestilles hjem, så indtil videre holder jeg den på den. Så må jeg lige køre skrivebordet ned til, så de kabler, jeg ligesom trækker, de passer med afstanden. Men jeg tænker, nu så I cable management på den andet, jeg lavede, så jeg tænker bare, der er ingen grund til, at I ligesom ser alt det her også. Så jeg tænker bare, I får det se, når vi ligesom er færdige med det. Så får vi det simpelthen ikke bedre nu. Der er stadig lidt rodet dernede, og jeg skal lige have styr på det nede på gulvet der. Det er sådan, at vi får det.
Jeg har lige noget arbejde, jeg skal have lavet, og så skal jeg lige rute lidt op her i baggrunden. Det roder simpelthen lidt endnu. Derover skal vi have det gamle skrivebord flyttet ud, men det kan jeg ikke løbe selv, fordi det er ret uhændigt, og det skal ind i hovedbygningen igen. Vi vil gerne køre det der sorte og træluk ind på selve kontoret, og så et helt almindeligt plain look ude i selve studiet. Så er vi simpelthen ved at være landet herude. Vi har endelig fået baggrunden sat op. Jeg skal tage billeder af en baby her om ikke så lang tid. Så settingen kommer cirka til sådan her ud. Der ligger en pude under der, og så har vi nogle slikstokke der på toppen. Så har jeg lidt ekstra rekvisitter, jeg tænker vi skal have brugt også. Men det er egentlig alt for den her video. Jeg tænker det kommer til at køre ligesom en lille serie det her, hvor vi ligesom hver gang der sker noget nyt i studiet, så får I ligesom det at se. Der går blandt andet ikke særlig lang tid, før vi skal til at have sat en væg op, og det tænker jeg bliver en video for sig selv. Derudover, nu når vi har fået det her studie, så har jeg selvfølgelig en hel masse plads til at kunne filme andre videoer på. Jeg tænker blandt andet, der kommer en video på mit Sony A7 S3, som det er det, jeg filmer på nu. Og så har jeg en Sony A7 R5, vi også skal have lavet lidt review på, og en masse andre spændende ting. Men det har jeg rig mulighed for at lave video på nu. Og der tænker jeg, at vi kommer til at køre det her som setup, og så med alt det der i baggrunden. Så skal vi have sat nogle planter op og lidt lækkert lys og sådan lidt. Så der kommer en masse fedt materiale fremover. Men igen, tusind tak for at se med på den video. I må meget gerne like, subscribe. Så ses vi bare i næste video.